Hey, lørdag 16. juni. Update på processen, som den skrider frem. Det er et stykke tid siden, vi har postet videoer, eller blogpost, som den her også kommer op, som vi har haft travlt. Der er kommet alle mulige andre projekter ind, end der har været før, og vi er blevet splittet op. Det, der er sket i forhold til iværksætterplanen, som er det projekt, jeg sidder og arbejder med lige nu. Jeg er kommet ind på Bryggen 93, det kontorfællesskab, i tæt samarbejde med Girum, som er potentiel sparringspartner på det at finde bygning til projektet, hvis ikke kommunen har noget på beding. Jeg har henvendt mig til Københavns Ejendomme, og de ville sende mig et udvalg af, hvad der kunne være muligheder. Jeg har haft en række møder, som jeg ikke har haft mulighed for at videodokumentere ret mange af, fordi mødedeltagerne ønskede ikke at gøre det. Men der er sket ret store fremskridt. Jeg mødtes med Anne-Katrine fra Copenhagen Projects og snakkede om, hvordan man sparede, om hvordan man kører og projekthus af den art, og faciliterer en masse brugere og gennemgået deres budget og samarbejdsaftaler med kommunen. Det har jeg lært rigtig meget af. Så har jeg også haft en sparring med Sofie Mønster angående hendes rapport, som sidder og arbejder med for Dansk Skuespillerråd. Eller nævnt. I forhold til dansere på dagpenge, og det er at det er ulovligt for dem at træne. Det er det, de skal for at kunne holde sig i form og kunne tage imod jobs. Ret absurd, men hun sad og kiggede på nogle ret interessante alternativer, som eksisterer i Sverige, har gjort det i mange år, og nu også ved at blive indført i Norge. Og det er så Beskæftigelsesministeriet og Kulturministeriet, de vil have til at arbejde sammen. I så henseende om at ændre de regler for den her lille gruppe mennesker, som er højt uddannet, meget specialiseret uddannet og ret udsat i dagpengesystemet, som det fungerer nu. Sidst men ikke mindst har jeg haft et ret vigtigt møde med Henrik Herlov fra Center for Filosofi, Ledelse og Politik på Copenhagen Business School, som var meget begejstret for projektet, som jeg har formuleret indtil videre, og meget gerne ville deltage. Og det bliver så arbejdet frem mod næste uges møde med Gro Thorn fra Karrierecentret. At få det input, som Henrik og CBS gerne vil stå for eventuelt samarbejde med Jøf og IDA. At få det konkretiseret og sat ind i sammenhængen. Der er ingen tvivl om, at det bidrager med rigtig mange forskellige elementer til det her samlede projekt. Og nu kan vi præsentere en måde at facilitere iværksætteri og målrettet, effektiviseret vidensdeling blandt københavnske ledige på rigtig billigt, rigtig effektivt og meget snart. Det glæder vi os til.